Som sagt, jeg står ude i vores have, på det område, hvor vi vil lave hættecentraler. Jeg står lige udenfor det der døren ind til det første hus her. Jeg vil prøve lige at lave et lille smugkig ind her, hvordan det ser ud herinde. Det ser sådan her ud derinde, og ja, hvis jeg havde haft en temperaturmåler på mit kamera, så ville jeg nok kunne vise jer, at der er omkring, hvad der er herinde. 40 grader og sådan noget. Men de ser sådan her ud. Det er jo så første dag, de er blevet åbent for alle poserne her. Så det bliver spændende at se her om på dag, der skulle de alle sammen begynde at give svampe. Så vi kommer tilbage herfra.